Halløj derude, og glædelig anden søndag i advent. Dagens afsnit bliver ikke særlig julet. Det bliver i virkeligheden heller ikke særlig hyggeligt, for vi skal nemlig tale om et helt bestemt redskab, hvis man overhovedet kan kalde det det. Det er jo i virkeligheden et møbel, som i mange årtier blev brugt til at henrette folk med. Jeg taler selvfølgelig her om den elektriske stol. For hvornår blev den elektriske stol egentlig opfundet, og bruger man den stadig den dag i dag? Ja, det er altså det, dagens afsnit skal handle om. Men inden vi for alvor dykker ned i det, så vil jeg lige skynde mig at sige, at hvis du godt kan lide sådan noget indhold her, og gerne vil have mere, ja, så synes jeg, at du skal tjekke Illustreret Videnskabs Digital Univers ud. Jeg har smidt et link i beskrivelsen under videoen her, og registrerer du dig via det, så får du altså 30 dages gratis adgang til det her digitale univers, med en hel masse artikler og spændende indhold, både på skrift og også på lyd. Så det kan jeg klart anbefale dig at gøre. Der er virkelig meget indhold at komme efter fra videnskabens verden derinde. Så tjek det ud, hvis du synes, det lyder spændende. Men nu er det altså blevet tid til at tale lidt om den elektriske stol. Den første mand, der nogensinde fik den, skal vi kalde det tvivlsomme ære, at blive henrettet i den elektriske stol, var amerikanske William Kemmler. Og han fik altså sin dom eksekveret den 6. august 1890, efter at have blevet dømt til døden, for at have slået sin kone ihjel med en økse. Og Kemmlers henrettelse her, ja, den vender vi lige tilbage til lidt senere. For den her dødbringende stol, hvor i Kemmler han jo endte sine dage, og hvor i mange andre også senere skulle ende deres dage, ja, den blev altså opfundet af tandlægen Alfred Southwick i 1881. Han havde fået ideen til en hurtig elektrisk død, da han hørte historien om en fuld mand, som var død på stedet, da han rørte ved en elektrisk generator. Og efter en række eksperimenter, så fik Southwick så skabt den første elektriske stol nogensinde ved at kombinere sin nyfundne fascination af elektricitet med en tandlægestol. Som sagt blev han nødt til at lave en masse eksperimenter, og her var det altså dyr, der blev ofret i første omgang. En hel masse dyr måtte nemlig lade livet til dødbringende elektricitet, inden den elektriske stol for alvor blev indsat i de amerikanske fængsler. Southwick aflivede hundredvis af herreløse hunde og katte i sine indledende eksperimenter i Buffalo, New York. Og senere, ja, så blev flere heste også slået ihjel, fordi lovgiverne, de skulle finde frem til den rette dosis af elektricitet til de sådan rigtige henrettelser. Og Southwicks opfindelse her faldt faktisk direkte ned i en ophedet debat om netop henrettelser i 1880'ernes USA. I flere stater havde man nemlig oplevet langtrukne og pinefulde hængninger, fordi hængningerne var den foretrukne metode at henrette folk på dengang, og befolkningens modstand mod hængninger var altså efterhånden så stor, at man nu var på udkig efter andre, mere, skal vi sige, humane måder at henrette folk på. I 1886 der nedsatte staten New York så en kommission, der skulle finde et alternativ til netop hængninger. Og valget, ja, det faldt altså på Southwicks nye opfindelse. Og på den måde, ja, der blev det altså New York, der som den første amerikanske stat nogensinde besluttede, at man nu kunne henrette folk i den elektriske stol. Og hvordan foregår det så lige, når en person bliver henrettet i den elektriske stol? Jo, altså som udgangspunkt så bliver håret på hovedet og på benene barberet af. Det er blandt andet for at undgå, at der går ild i den dødsdømte. Nogle gange bliver skægget og øjenbrynene også barberet af. En svamp, der bliver vædet med en saltopløsning, bliver så placeret under hjelmen på den dødsdømtes hoved. Saltvand er nemlig godt til at lede elektricitet, fordi ionerne i salt frigøres, når salten den opløses. Det gør, at elektriciteten bevæger sig mere effektivt og hurtigere slår fangen ihjel. Der bliver sat elektroder på fangens hoved og ben. På den måde så bliver der skabt et lukket elektrisk kredsløb, som slår fangen ihjel. Og når der så bliver hævet i håndtaget, trykket på knappen eller hvad man nu vil sige, ja, så modtager fangen typisk to stød. Det første varer op til 15 sekunder og gør fangen bevidstløs og stopper pulsen. Det andet ødelægger de vitale indre organer. Ja, det er altså sådan, den elektriske stol den fungerer. Og nu er det efterhånden ved at være 130 år siden, den først blev taget i brug. Og i den tid, der er der altså efterhånden mange, der har endt deres dage i den elektriske stol. Især i USA. Faktisk er der tale om mere end 4.000
1000 mennesker i løbet af de 130 år cirka. Blandt dem er for eksempel en af de allermest berygtede seriemordere i USA's historie, Ted Bundy, som blev henrettet i den elektriske stol i 1989. Der har dog over årene også været en hel del kritik af den elektriske stol og eksempler på henrettelser, der ikke er gået helt ligesom planlagt. Og her er det, vi vender tilbage til den allerførste af slagsen, som jeg nævnte i begyndelsen af videoen. For efter man havde sendt elektricitet gennem kroppen på William Kemmler i 17 sekunder og så stoppet efter det første stød, ja, så opdagede man, at hans puls den var der stadig, og han trak stadig vejret. Han var altså på ingen måde død. Så man tændte for strømmen igen, og så gik der altså flere minutter, før Kemmler han endelig døde. Flere vidner til henrettelsen her sagde bagefter, at det havde været en forfærdelig oplevelse, og at det havde været så grufuldt at se på, at man kunne næsten lige så godt have gjort det med en økse. Det havde været lige så humant. Men man fik ændret på nogle procedurer osv., og så fortsatte man ellers derudad. Over årene kom der dog alligevel flere og flere af de her eksempler på henrettelser, der ikke helt gik, som det var meningen, hvor det simpelthen trak i langdrag, og det blev en skrækkelig pinefuld affære for den dømte, og nogle gange så gik der ligefrem ild i vedkommende. Den dag i dag har tingene der også ændret sig en hel del, og det er faktisk utroligt sjældent nu, at den elektriske stol overhovedet bliver brugt. Den dag i dag bruger man i USA som udgangspunkt dødelige injektioner, altså giftindsprøjtninger, til at henrette dødsdømte. Den elektriske stol er dog stadig ikke 100% afskaffet og bliver stadig set som et alternativ til giftindsprøjtningerne. For eksempel, hvis den dømte selv foretrækker det. Ja, det var altså en snak om den elektriske stol, fra den blev opfundet for efterhånden mange, mange år siden, til den dag i dag, hvor den altså meget sjældent bliver brugt. Jeg håber, du nød dagens video, selvom den ikke just var julehyggelig. Ikke desto mindre, så håber jeg, at du nød den alligevel. Hvis du gjorde, så må du endelig kyle et like efter os. Det vil jeg blive super glad for. Følg kanalen her, hvis du ikke allerede gør det, ved at klikke på den der røde abonnerknap og den lille klokke ved siden af. Tjek Illustreret Videnskabs Digitale Univers ud i linket, jeg har smidt under videoen her. Og så her til sidst, så vil jeg selvfølgelig bare ønske dig en rigtig god anden søndag i advent. Tusind mange tak, fordi du så med. Vi ses!